Vi er Team 6, og vi har lavet en digital ordrebog for guldsmeden Sabine Marius og hendes virksomhed Marius Smykker. Igennem mit valgfag ledelse valgte jeg at kombinere Scrum og Extreme Programming for at gøre brug af det bedste fra begge metoder. Gennem brugerinvolvering lavede vi forskellige UI-designs, som var mit fokus gennem mit UI/UX-valgfag. Vi lavede et moodboard for at fastlægge det visuelle udtryk og sikre en ensartet designretning. Derefter lavede vi wireframes og en interaktiv prototype for at teste brugeroplevelsen af vores produkt. Vi har lavet et login-system for at sikre guldsmedens ordre og kundedata. Justin og Emma, som har IT-sikkerhed som valgfag, har fokuseret på at få implementeret dette login-system. Derudover har vi gjort brug af OTP som en ekstra sikkerhedsforanstaltning. Brugeren kan få tilsat en kode på deres telefon, som de skal indtaste, før de kan logge ind og få adgang til programmet. I vores digitale ordrebog har vi implementeret fuld CRUD-funktionalitet, både for ordre og kunden. Dataene bliver gemt i en database, som sikrer, at dataen bliver opbevaret på en forsvarlig og sikker måde. Systemet er bygget op, så man kan oprette en kunde sammen med en ordre eller individuelt. Grunden til dette er, at guldsmeden kan have kunder, som ikke har en ordre eller fortryder en ordre. Som man kan se her under ordre, kan guldsmeden gemme alle relevante oplysninger omkring en ordre, såsom prisen af smykket, navnet af smykket, smykkets type, oprettelsesdato for ordren, leveringsdato, antallet, note og afhentningssted, og om det er afhentet. Type og afhentningssted er lavet som enum, så brugeren ikke behøver at skrive, man kan vælge ud fra en liste. Hvis guldsmeden opretter en ordre for en eksisterende kunde, kan hun her søge på hendes kunder og udvælge den rette kunde, som ordren kan tilknyttes til. Når en ordre er skrevet ind, kan man trykke på gem, hvorefter man kan se den nyoprettede ordre under ordresiden. I ordresiden har vi lavet en søgefunktion, for at en bruger overskueligt kan finde en ordre. Her er der også mulighed for at redigere eller slette en ordre. Gennem hele processen inddrog vi guldsmeden i test og feedback, hvilket hjalp os med at finjustere løsningen, så vi sikrede, at vi lavede et brugervenligt produkt. Kunder har også en separat side, hvor man kan se, redigere, oprette og slette. Når man opretter en kunde, gemmes den information omkring kunden, som er vigtig for guldsmeden. Det er kundens navn, kundens adresse, telefonnummer, e-mail og en note. Alma, Emra og Justin, som havde webudvikling som valgfag, fokuserede på at konstruere et design af en brugergrænseflade, som både var funktionel, brugervenlig og responsiv. Frontenden er udviklet med React.js, JavaScript, HTML og CSS, mens API'en er bygget i C# med ASP.NET Core og bruger Identity og JWT til autentifikation og adgangskontrol. Vi bestræber os efter at bruge Secure by Design, så IT-sikkerhed var tænkt ind allerede fra starten af udviklingsprocessen. Vi har designet en kundeundersøgelsesside, som har været Almas fokus gennem hendes Embedded C-valgfag. Kundeundersøgelsen er beregnet til, at guldsmeden kan indsamle kundetilfredshed fra hendes fysiske butik. Vi har designet en side, som illustrerer tilfredshed i form af stjerner, som bliver fyldt ud baseret på data tilsendt fra en Arduino. En kvantitativ kundeundersøgelse kan hjælpe hende med at vurdere kunders tilfredshed, og dermed om hun skal ændre noget i hendes butik for at forbedre hendes kunders oplevelse.